man kan se, at de gerne vil hjælpe os. Ja. De render rundt og spørger os, hvor langt vi nåede. Lidt ligesom eleverne skal udfordre, så skal lærerne også udfordre. Sådan er det. Så det er godt at komme på turné. Det er godt at blive presset ud i nogle nye situationer, for at kunne komme tilbage igen, selvfølgelig. Vi har den regel, der hedder, at vi kun må snakke 7 minutter. Som om de er blevet meget mere tålmodige på en måde. Og så får vi måske ud og lave noget, så må vi tilbage og snakke de 7 minutter igen. Det kunne også være fedt at få det ud i sådan danskernes egen hverdag. For eksempel at få noget projekt med nogle hjemløse. Gymnasiet er stort set uændret organiseret siden starten i 1903. Med én lærer til én klasse, med timer og frikvarter, og hvor eleverne i de forskellige klasser og årgange gennemgår helt adskilte forløb. Men nu er der altså gået 110 år siden starten, så hvordan får vi skabt et gymnasium, der for alvor lever op til tidens krav? Jeg kunne godt tænke mig, at det var blanding af både lærerstyret og elevstyret, og at man kunne få lov til at føre det faglige danskfaget, samfundsfaget, et eller andet, og bruge det som nogle rigtige projekter ude i verden, hvor man kunne få lov til at hjælpe nogen. På 6 gymnasier i Region Hovedstaden har man besluttet sig for at tænke gymnasiet anderledes. Forsøge at tænke ungdomsuddannelserne grundlæggende forfra inden for STX, HHX, HTX og HF. Først og fremmest er vi lektiefri, og så er vi her fra 8.30-4 hver dag. Så det er noget, der gør det meget anderledes. Projektet løber over 3 år, og det er første gang, man i Danmark gennemfører et så omfattende, langvarigt og gennemgribende projekt. Der skal ske noget forandring, hvis vi for alvor skal holde fast i mange af de unge i dag. De skal føle en begejstring. Og det, jeg tror, der skal til for, at man synes, at det er mere spændende at gå i gymnasiet, det er, at man kommer til at opleve, at det, man bliver undervist i, det er rent faktisk noget, man kan se en mening med. Det er noget, man kan se har en værdi for det omgivende samfund og for erhvervslivet. De andre skal trække sædlerne. En klasse på hver af skolerne skal langt det meste af tiden undervises på den nye måde. Og forsøget løber ikke bare over en uge eller et semester. Nej, det er hele 3 år, hele deres gymnasietid, som de 6 klasser skal leve på denne måde. Det særlige ved det her projekt er, at det er første gang faktisk i mange, mange år, at vi har mulighed for at lave en så stor, omfattende og gennemgribende undersøgelse af, hvad der virker i fremtidens gymnasieskole. Alle væsentlige sider af projektet bliver løbende undersøgt af et forskningsprojekt under Københavns Universitet. Vi kan få evidens for, målt på 4 forskellige parametre, virker det at ændre organisationen, og virker det at have nye og andre innovative kompetencer i spil. Og på baggrund af den viden, så har vi jo langt større forudsætning for at skabe en god skole, hvor eleverne opnår større motivation, og hvor lærerne er gladere for at komme på arbejde. Det er det, der er tanken i det her projekt. Der vil løbende blive lavet videnskabspopulære artikler, som skal bredes ud til landet og bredes ud på lærerværelserne. Vi skal rundt på lærerværelserne og fortælle om det her projekt og udbrede den viden, vi får om det. Vi kører. Udover forskningsdelen bliver projektet også løbende dokumenteret på film. Det er jer to, der er stjernerne. Nu har jeg tændt på den røde lampe. Ja, det kan jeg se. Det er godt. Det bekymrer mig lidt, det her. Nå, okay. Så, okay. Okay. Ja. Jeg er tændt. Ja. Tak. Det er også lidt. Med det omfattende forsøg er der blevet skabt rammerne for, at der kan tænkes helt nyt. Men det vi skal nu, det er jo, at vi skal prøve at skabe noget nyt. Vi skal prøve at gå ind i et kreativt rum, hvor at vi ikke bare finder på det, som alle andre også kan finde på. Og der vil man måske kalde de her idéer for uoriginale, middelmådige og uinteressante, fordi de er oplagte. Så vi skal prøve at få bremset den her download-strøm til vores underbevidsthed, og så prøve at gå nye snørklede veje og få idéer på nye måder. Nu er projektet kommet igennem det første halve år, og det har været krævende, ikke mindst for de 30 lærere. Det første halve år, det har været sjovt og kaotisk. For det er jo lærerne, der skal sætte det hele i gang og præsentere eleverne for de nye undervisningsmetoder. Og eksperimenterne har været vidt forskellige fra skole til skole. Prøv lige at komme lidt tættere på her, fordi nu får I nogle forskellige roller. Roller? Sådan så, at sammen med mig, når de har evalueret, så evaluerer I sammen med mig bagefter. Og der er det for eksempel, at der altid skal være en autentisk, virkelighedsnær autentisk modtager. Vi 4 gange om året skal være ude af huset. Vi skal være den autentiske lærer. Eleverne skal have medindflydelse på
på projekterne, der skal ting bruges, anvendes positiv psykologi. Vi skal, altså, ja, vi skal være anerkendende over for eleverne. Altså, vi har opsat nogle benspænd, såsom at vi kun må lære at kunne snakke i 7 minutter ad gangen i perioder, og så skal eleverne lave en aktivitet derefter, før læreren må komme på banen igen. Det gør jo, at det skal være meget kortere og præcise opgaver, og det gør, at aktiviteterne skal køre efter et rimelig stramt program, som hele tiden er åben for, hvor elevernes arbejde fører dem hen. Hele måden, vi bliver undervist på, der er du meget mere aktiv. Den her undervisning er meget mere, måske en mere drenget undervisning. Så snakker de lidt, så laver vi noget, Det er en god måde at undervise på, synes jeg. Og det kræver en del arbejde, ikke bare at kunne bruge et forløb, som man har brugt sidste år. Og så tænker vi også, at timetallet ikke nødvendigvis behøver at være så fastlagt, som det er nu. Altså, vi har jo talt meget om det her med, at et C-niveaufag er 75 timer, men det behøver det ikke være for alle elever. Det kan være, at det for nogle elever skal være 125 timer, og for andre elever skal være 50 timer. Nogle lærere laver lektiefri skole. Andre lægger vægt på at være mentorer for eleverne. Det alle fra klassen har en mentor, og det er så en af vores lærere. Jeg har min klasselærer. Jeg har min samfundsfagslærer. Og så har de jo en forpligtelse til at kontakte deres mentor, når de har fravær, og skrive en sms. Og det gør de så også på alle mulige andre tidspunkter, om alle mulige andre spøjse ting. Nej, det har jeg ikke. Jeg har min VØ-lærer. Tænk det, Glenn. Men det gør jo, at man har en fornemmelse af, at der er nogle elever, som er lidt mere ens egne. Og eleverne har en fornemmelse af, at de har en voksen, der er deres. Så er det jeres gruppe, der skal prøve at komme op og fremlægge. Det der med, at man er lærer 24-7, er jo også en ny måde. Vi er ikke bare sådan en lønarbejder, der går på arbejde kl. 8 om morgenen og går hjem igen kl. 4, men tænker vores liv ind også i elevernes liv. De kan sms'e os og forvente svar ret hurtigt. De kan maile os og forvente svar ret hurtigt. Vi står til rådighed på en anden måde og bliver mere sådan autentisk virkelighedsnær. Jeg havde egentlig en forventning om, at når vi kom i gymnasiet, så var der et lærer og elever, og lærerne egentlig nærmest var robotter, som bare skulle undervise os, og så snakkede de med os efter timen. Og det er blevet overrasket over, hvor meget de sådan også stadigvæk er interesseret i os elever. Ville det være sjovt, hvis man kunne samarbejde med, at man lavede en væg og sådan en her, sådan, så man havde både begge det, så det var sikkert med et net måske? Der er først og fremmest mange aktiviteter på tværs af fagene. Men eleverne er naturligvis meget optaget af, at de lærer det, de skal, så de kan få en studenterhue. Men det kan de tage helt roligt, for det gør de. Det er anvendt viden, og det skal man bare være klar over, at man faktisk får løst nogle ting ved at anvende faglighed. Og gennem leg og gennem projekter og kreative løsninger, der lærer man meget, men det føles ikke som læring, det føles som leg og projekter. Så de når at lære det, de skal? De når at lære mere, end hvad de skal. Det er også mere tværfaglige forløb, så landet, vi har et kriminalitetsforløb lige nu, der er vi alle fagene inden undtagen fysik og kemi. Opstarter en virksomhed op er ret interessant, ja. Man skal sætte sig meget ind i alting, og det vi lige har lært, skal vi allerede bruge og sådan noget. Kind of attitude, Rebecca. They're very close in their body language. Yeah. Body language. Men lærerne håber på helt nye eksamensformer, der afspejler de nye undervisningsmetoder. Der er flere fag i spil. Der er en opgave, der skal løses. I skal faktisk ud af huset for at kunne løse den. I skal ud i byen for at indhente nogle interviews, hvad ved jeg, et eller andet. Så der sker noget liv, og så står de som uden for klasselokale, og så står de med et resultat, som ikke vil kunne laves ved kun at sidde herinde og repetere. Men sådan en eksamen findes vist ikke helt nu. Det overordnede formål med projektet er, at eleverne skal udvikle nye innovative kompetencer og et højere fagligt niveau. Og at eleverne skal opleve større motivation og lyst til at lære. Ja, også fordi vi er lidt mere aktive i timerne. Mm. Det er som om, vi får lov til at sige mere nu end ja. Før. Det er lidt mere hele klassen end bare undervisning. Altså end bare læreren, der står foran en tavle og snakker. Altså, jeg synes, det ville være rigtig spændende, det var at få elevernes egne projekter med ind i det. Og få elevernes egne idéer med ind, hvad de synes kunne være god undervisning. Sådan, så lærerne måske også kan lære af det. For det første så håber jeg på, at vi får et gymnasium, hvor eleverne vitterligt glæder sig til at komme, hvor de har kæmpestor medindflydelse på den undervisning, der sker, og hvor de oplever den
i en sammenhæng, som de forstår, altså at de forstår, hvorfor de skal lære de ting, de skal, hvor de arbejder med konkrete eksempler fra virkeligheden, hvor aktører, eksterne aktører er med ind over deres undervisning. Så jeg håber, at vi om 3 år kan vise, at ved at gå en anden vej, der kan vi simpelthen få nogle elever, som kan være med til at sikre, at det her samfund kan blive ved med at lave værdiskabelse og overleve som velfærdsstat. Det er stort. Det ved jeg godt. I 3 år skal dette være hverdagen for 168 elever og et fast hold på mere end 30 lærere. Vil det lykkes? Vil alle 168 elever holde ved i alle 3 år? Vil eleverne tage ansvar? Vil lærerne opleve helt nye lærerroller? Tør lærerne give dem ansvaret? Fortsættelse følger.